I 6. dag har vi arbejdet med rummelige figurer. Christian og Jeppe har med formler i regneark Excel lavet regnemaskiner. Med regnemaskinerne kan de nemt udregne de forskellige figurers rumfang. Excel-regneark kan også bruges til at arbejde med funktioner. Jeg vil vise 2 linjer af funktioner og deres skæringspunkt. Den ene funktion hedder f af x er lig med 2x plus 2, og den anden funktion hedder g af x er lig med minus x plus 5. Man kan i Excel-regneark afbilde funktionerne her som i et koordinatsystem. Det gøres ved hjælp af indsætterdiagrammer. Rimelig overskueligt at arbejde med og velegnet til slutningen af mellemtrin og i udskolingen. Man kan også vælge at arbejde med funktioner i geometriprogrammet GeoGebra. Nemmere end Excel, da programmet indtegner funktionerne, når de er skrevet ind i inputlinjen nederst. Skæringspunktet er 1,4. I GeoGebra kan eleverne arbejde med ligedannethed, her vist med 2 ens vinklede trekanter. Eleverne kan også arbejde med ligedannede trekanter i størrelsesforhold her 1:2. Den omskrevne cirkel i en trekant. Først findes de 3 midtnormaler i trekanten, og man markerer skæringspunkt, og derfra skal trække cirklen, så den fastsættes i trekantens hjørne. Herefter kan man nemt køre den omskrevne cirkel rundt i koordinatsystemet. En umulig øvelse, hvis man ikke benytter et geometriprogram. Sejt! Trigonometri betyder trekantsmåling. For at forstå cosinus og sinus ser vi på enhedscirklen. Enhedscirklen har en radius på 1 og en diameter på 2. Ved at bevæge os rundt på cirkelperiferilinjen kan vi aflæse cosinus til vinklen på x-aksen og sinus til vinklen på y-aksen. Westbourne Bridge Designer er et designprogram af broer, hvor det gælder om at bygge den billigste holdbare bro. Kan trafikken køre over broen, er den godkendt. Der arbejdes med konstruktioner i regneark. Der bygges i forskellige materialer og i massive eller i hule rør og i forskellige tykkelser. Vinderen bygger den billigste bro. Jeg glæder mig til at arbejde med eleverne i dette program. Super fedt! Solarplay er et konstruktionsprogram, hvor man ved hjælp af muskler, tyngdekraft, kontakt til overflader, der er en slags modstandskraft og hastighed, kan konstruere flotte figurer eller sære væsener. Kun fantasien sætter grænser. Solarplay er lidt svært i opstartsfasen og er bedst til kreative elever, der ikke mister tålmodigheden. Det er rigtig sjovt, men det er for den vedholdende elev. Det er for mellemtrinnet og op. Manga High er et gratis computersite, der indeholder mange matematikspil. I opstarten skal læreren oprette sine hold på regneark, og han kan derfor føre regnskab med elevernes resultater og deres fremgang. Eleverne kan arbejde i spillene med algebra og geometri med mere. Eleverne i 5. og 6. klasse er rigtig glade for spillet, og de nuttede eller lidt uhyggelige figurer passer godt til mellemtrinnet. SketchUp er et 3D computergrafikprogram, hvor man kan designe bygninger i 3D med forskellige værktøjer. I programmet er man arkitekt, og man bygger sine huse i et 3D-univers. Det foregår i et 3D-koordinatsystem. SketchUp er let at gå til, og man bestemmer selv, hvor avanceret man vil bygge i 3D-grafikken.